always been kind. You've always been there for me. You guide me on your path, and you never leave me alone. 'Cause you are the shepherd who guides your flock, who cares with a loving heart. You've said that you will stay with us until the very end of days. Jamen, så skal vi i gang igen, Lars. Ja. Og velkommen til jer, der ser med. Vi har 2 skønne gæster i den varme stol i dag. Og det er en mor og hendes søn. Og vi skal faktisk tale om et lidt tårerpersende emne i dag. Så vi ved ikke helt, hvor mange tårer, der kommer frem undervejs, men det kan vi sagtens klare. Men tak, fordi I vil komme. Og vi kan kalde jer Annette og Anders. Ja. Og vi skal tale om forladthed i dag og svigt. Så vi starter med dig, Annette. Ja. Du er en ung pige på 21 år, og du møder din udkårne. Ja. Og I bliver gift, Ja. tænker jeg. Ja, det Slår gjorde vi. kludene sammen. Simpelthen. Så vidt du har fortalt os, så var det bare et lykkeligt forhold, og Ja, I var ligesom kunne bare mærke, det var bare jer 2. det var det simpelthen. Og ja, vi havde det bare godt sammen, og jeg var virkelig tryg ved min mand, og det var bare dejligt. Mm. Hvad sker der så efter hvidebrødsdagene? Jamen, så... Går glansen lidt af på en eller anden måde? Ja, sådan i løbet af årene, sådan, altså, vi arbejder jo begge 2 og har travlt, og jamen, sådan set i baklyset, så kan jeg jo godt se, at der blev noget afstand imellem os, og det ikke var så hjerteligt, som det var i starten. Og det var hjerteligt i starten, men det blev lidt mere køligt. Det var ikke, fordi vi skændtes eller noget, men det var bare sådan... Jeres arbejde tog jer ligesom, og blev lidt hverdagsagtigt. Ja, det kan man godt Men der sige. går så ikke så mange år, før der faktisk sker det, at du bliver forladt. Ja. Er det 3 år, 4 år, Nej, 5 år? Hvornår sker det? 14 år. Er det så lang tid? Så kan jeg næsten også bedre forstå det, fordi det virkede som om, det var meget hurtigt, at det gik galt, men det sker jo også en gang imellem, desværre. Ja. Men i hvert fald, I får jeres første barn og jeres eneste barn sammen. Ja, det gør vi. Og det er så en del år efter. 10 år. Ja, cirka. Nu skyder jeg igen, før gik det ikke så godt. Nej. Det går bedre nu. Omkring 10 år. Så der er I sådan også blevet meget satte i det, og karrieremennesker, og fuldstændig. sidder med hver jeres aviser, og kaffen og så videre, og så kommer der en lille knægt der. Ja, det gjorde der. Som I sikkert er elsket overalt på jorden. Fuldstændig. Og han er blevet stor. Ja. Han sidder der. Ja. Nå, så skal vi til det kedelige brev. Ja. Fortæl lidt. Jeg vågner en morgen, og så ligger der simpelthen et brev i entréen, hvor min mand har skrevet til mig, at han har pakket sine ting i løbet af natten og er væk. Og det er ikke noget, han har sagt noget om på forhånd. Så jeg var virkelig, virkelig rystet. Han skrev, at han elskede sin søn virkelig meget, men han ville ikke leve sammen med mig mere. Hvordan reagerer man, når man får sådan et brev? Du siger, du var i chok. Det er klart. Ja, fuldstændig. Kan du huske det moment? Går chokbølger igennem en eller et eller andet? Fuldstændig. Ja. Altså, jeg troede virkelig, at vi skulle leve sammen hele vores liv. Altså, det var den måde,
jeg startede på, og Ja. det var sådan, jeg tænkte, det var. Altså, Ja. jeg kunne ikke forestille mig, at der skulle ske andet. Og der er ikke nogen advarsler eller noget. Han har ikke sagt noget, Han som har du slet ikke siger. sagt noget, men altså, det er jo det, når jeg så kigger tilbage, så lidt kan jeg jo tilbage. godt se, at jamen, der var jo ikke den hjertekontakt, der var i starten. Altså, Nej. det var jo ikke det der, hvor man sådan ser hinanden dybt i øjnene og ved, at det er os to. Og det var jo fordampet, men jeg havde slet ikke forestillet mig, at det skulle komme dertil. Altså, det havde jeg virkelig ikke. Det er vildt, hvor man bare hverdagen kan komme, og man ikke fatter noget. Og, Ja. Ja. Hvordan reagerede du så efterfølgende? Altså, hvad sådan... I havde et barn, og det skulle også fungere og sådan noget, men man mødtes I efterfølgende, og fik du yderligere forklaringer, eller spurgte du ind til det, eller hvordan? Jeg havde jo det der umiddelbare chok, hvor verden bare faldt sammen i løbet af brev, ikke? Og så skulle hverdagen så fungere, ikke? Og sådan nogle praktiske ting med, at der ikke var en bil mere, og alle mulige ting, ikke? Så det blev også hurtigt hverdag på en eller anden måde. Jeg tror, jeg bare sådan stoppede det lidt ned, og så fik det til at fungere, og min søn skulle se sin far hver en weekend, og det gjorde han selvfølgelig, fordi han havde brug for sin far, ikke? Ja. Kan du huske noget om alt det her, Anders? Du var kun 3 år, ikke? Jo, ja. Så der er nogen, der kan huske helt tilbage til 2 år og sådan noget, men kan du huske noget om det her? Ikke rigtig før jeg var nok sådan omtrent 6 år gammel. Ja. Det er sådan umiddelbart det første, jeg kan huske. Hvor jeg sidder i min fars hus, og får at vide, at min farfar er død. Ja. Så egentlig ikke noget direkte, jeg gør med min far. Men det er noget, jeg bliver meget, meget ked af. Og sådan set også giver mig lidt en krise i mit liv, der går ud over skole, og hvordan jeg er som dreng. Og det var egentlig ikke, fordi jeg kendte min farfar, har det slået mig sidenhen. Og det er sådan en triggerpunkt på en eller anden måde, hvor du så pludselig kan komme til udtryk med noget smerte. Ja, det tror jeg, fordi... Fordi før, kan du huske, om din far har, hvad han har sagt til dig om det her, eller har han forklaret dig noget? Jeg kan ligesom forestille mig, at din mor og far har ikke siddet sammen og forklaret dig det i hvert fald. Nej, det kan jeg ikke huske. Det eneste, jeg kan huske, hvor de har forklaret mig det første gang, det var jeg cirka 10 år, tror jeg. Ja. Så det er første gang, jeg kan huske, at jeg har hørt dem fortælle mig om det, og vi har snakket om det, sådan set, hvor vi alle 3 var til stede. Det var da lang tid efter. Ja, det var ret lang tid efter. Men Der er også sket nogle andre ting i dit liv der, ikke? Jo. I 6-årsalderen, så det har vi nok også spillet ind i din store sorg. Ja, lige præcis. Ja, fordi at noget tid efter min far, han gik, der var de der cirka 3 år, hvor min mor en ny mand, som jeg egentlig knyttede mig ret meget til, og han prøvede også virkelig, tror jeg, at tage en farrolle for mig, ikke? Og det er kullet ind, hvor jeg havde et hul i hverdagen. Men da jeg også der omkring de 6 år, nok nogenlunde samtidig med min far for døde, der var deres ægteskab så ved at falde fra hinanden, så han var flyttet ned i en lejlighed i den by, hvor vi boede, og det, jeg kan godt huske den periode, det var sådan lidt, hvorfor bor han i en lejlighed? Og han sagde noget med, at de havde bare lige brug for lidt tid hver for sig, men stolede ikke helt på det. Og han kom. du kunne mærke, at der var noget galt. Ja, det kunne jeg godt. Så har du alligevel været så gammel. Så. Men fik du ikke noget at vide af din mor? Eller fik du noget at vide af din mor? Jo, da den anden mand, han flyttede, så sagde hun også, at de havde lige brug for noget tid, og så på et tidspunkt, så havde de så ikke brug for tid mere. Nej. Så havde de besluttet, at det ikke gik. Ja, nemlig. Kan du huske, hvad du fortalte Anders dengang om situationen? Ikke sådan præcist. Men det var en lidt svær situation, så jeg har nok prøvet ikke at sige alt for meget, tror jeg. Det er altså det udfordring, det der med at tale med børn, ikke? Jo. Altså, fordi man kan sige for meget, man kan sige for lidt. Ja. Og det er som regel, eller nogle gange bagefter, man opdager, at man måske kunne have gjort noget andet, end det man gjorde. Man står selv i chok og krise, og på en eller anden måde, ikke? Jo. Ja, det er nok nogle gange bedre for børnene at vide noget mere, end man måske lige tror, Det tror ikke? jeg på en måde Man også. skjuler meget for børnene for at skåne dem, men
Det er så rigtigt. sætter det sig. De mærker alle stemninger, og Ja. Det er det. der er noget galt, ikke? Men man kan selvfølgelig også være så lille, så man ikke Ja, kan forstå det. Ja, men du havde det der triggerpunkt med din farfar, der døde, og lidt samtidig med, at din mors anden mand går, eller de kan ikke finde ud af det sammen, når deres ægteskab går i stykker. Og hvad sker der så med dig? Altså, Jamen, så vidt jeg ved, var du en lille vaksdreng, ikke? Vi forstår. jo, jeg var meget kvik i de små klasser. Ja. Det sjoveste var at blive hurtigst færdig med opgaven, så man kom op og få den rettet. Men jeg tror, jeg gik lidt i stå på en måde i mit liv indeni, fordi i skolen, der de lærere, der havde haft mig i 0. i første, de kunne dårligt genkende mig i 2. klasse, som var nogenlunde lige omtrent alt det her steg. Jeg var meget dårlig i skolen, og sådan, personligt så er jeg meget fagligt eller boglig type, og jeg begyndte at tage en del på. Blev en ret overvægtig dreng, så jeg var også ret dårlig til sport. Blev mobbet i skolen. Så det var sådan lidt som om hele min verden gik i stå, eller i hvert fald kørte ret dårligt. Det gjorde den. Hvordan reagerer du som mor på det? Dengang kunne jeg jo godt se, at han tog på, og jeg kunne se, at han ikke havde det så godt. Men på en eller anden måde, så evnede jeg ikke dengang ligesom at finde ud af, hvad er der egentlig inde i min søn? Hvad er det, der er i hans hjerte, der ikke fungerer? Så jeg kan huske en sommerferie, hvor jeg satte dig på slankekur. Fordi jeg synes virkelig, det var synd for ham, at han blev drillet med, at han var for tyk. Ja. Så jeg tænkte, jamen okay, vi har faktisk 7 uger, så han kan godt nå at tabe sig. Jeg lavede lækker mad til ham og sådan noget. Det gjorde du. Men det havde jo været bedre at løse det, der var i hjertet. Så var det andet jo faldet af. Men det var det, jeg kunne finde ud af der. Ja, men du snakkede vel også med ham, altså, om det. Det må du have gjort. Ja, jo, vi snakkede Det gør også. man ikke, men det er ligesom det, du kan huske tilbage på, ikke? Jo, Ja, men det er jo også godt at reflektere lidt, fordi det er ikke altid, man reagerer så hensigtsmæssigt, som man gerne vil, nej. når der er krise. Nej, det er præcis. Men altså her står vi nu med altså virkelig emnet for i dag. Der kan man jo vist roligt sige Ja. forladthed. Ja. Altså at det er en decideret forladthedscase, hvor der er en, der lægger et brev, Ja. og 2, der bliver efterladt. Ja. Og det har selvfølgelig sin grunde. Altså, jeg har det jo altid, alting. Ja. Og det er altid svært, når der er børn involveret. Ja, det må det være. Og din far skrev så også, at han elskede dig alt på jorden, men Ja. han har selvfølgelig været ulykkelig over, at han ikke kunne være der for dig hver dag, men man kan jo ikke skære et barn midt over, det er umuligt. Det er det. Ja. Så det er jo næsten altid en ulykkelig situation, eller det er det vel altid, når der er børn involveret, ikke? Jo, I en skilsmisse. Ja. det er det. Ja. Ja, så er årene gået, og kom du så på slankekur og fik tabt dig lidt, eller hvad? Jeg kan ikke huske, om jeg fik tabt mig dengang. Men jeg kan godt huske, at der var også perioder i skolen, hvor jeg fik salater med, og vi havde sådan noget fedt i yoghurt derhjemme i køleskabet, og jeg fik god mad. Jeg kan også godt huske, at det var lidt sundere, Ja, så jeg lige kunne tabe mig lidt. men tabte han så? Lidt, tror jeg. Ja. Ja. Men nu snakker vi jo sammen inden det her program, Annette. Ja. Og jeg synes, det er lidt sjovt at tænke på, at du fortalte om nogle ting, du har oplevet i dit liv. Ja. Og der fortalte du faktisk også, at du blev overvægtig Ja. på et tidspunkt som barn, Ja. og at du også blev mobbet. Ja. Og jeg kan ikke rigtig se, hvad sammenhængen er på en måde, men det er alligevel et sjovt sammentræf, Ja. når I så senere ikke er overvægtige. Og, altså, der sker ligesom noget i barndommen, men der var jo også noget, der skete i dit liv, kan man sige. Ikke? Men det kan vi måske lige vende tilbage til. Ja. Men jeg tænker, at tiden går her. Du kommer lidt over det, og du kommer lidt på banen igen. Og ja. Men hvad sker der så? Så har du så din mor, ikke også? Og Jo. I burde jo holde sammen i tykt og tyndt, når nu far er gået, og du kun kommer på besøg en gang imellem, og han har også forskellige kærester, ikke også? Jo.
Så det burde være mest trygt hjemme hos din mor. Ja, lige præcis. Men der sker også lidt noget der, ikke? Jo, det gør der. Jamen, da jeg når de der 12 år, inden det var, så begyndte jeg egentlig på en måde lidt at, hvad skal man sige, ja, i hvert fald ikke være så tæt på min mor. Stik lidt over til vennerne og... Lidt meget over til vennerne, og var hos dem i perioder. Og... Så hvad skete der i din relation til din mor? Lavede hun ikke så god mad mere, eller var det noget dybere liggende? Jeg tror, det var noget væsentligt dybere liggende. Ja. Jamen, jeg tror også, det var de der sår fra barndommen. Min far først gik, og den anden mand gik, og de ting. Og så... Det er jo nogle gange, man blamer den anden part, som så, altså du kan ikke rigtig få dig selv til måske at blame din far eller den anden mand, fordi egentlig har du en længsel efter dem, ikke? Jo, men det er... Og et eller andet positivt punkt inde i dig, for at du rækker ud, ikke? Jo, lige ved. Så nogle gange man ligesom overfører nogle negative følelser. Kan det være sådan noget? Ja, det tror jeg godt. Fordi, jamen lige præcis, jeg havde svært ved at relatere til min mor, og har ikke så meget derhjemme, og ja, også lidt alle de der ting kom op, som der havde været, altså med min far og med den anden mand, og sådan også lidt, nu er jeg ved at vokse op, jeg var alligevel 12 år, og blev stille og roligt ældre, så... Jeg tænkte måske, at det var lidt hendes skyld, at han ikke havde, hvad skal man sige, lyst til at bo sammen med hende mere, eller sådan noget lignende. Det har jeg også tænkt. Det har jeg. Det er lidt kompliceret, men har I fået snakket sammen om alle de her ting, så og efterfølgende? Jeg ved i hvert fald, du, Annette, du har gennemgået nogle ting også her på det sidste. Ja, altså mit liv, det faldt sådan lidt stille og roligt fra hinanden. Altså mine relationer blev svagere, og jeg fik nogle tilbagemeldinger fra nogen om, at jeg var lidt firkantet og lidt svær at have med at gøre, og sådan, så jeg blev virkelig nødt til at tage mit liv op til overvejelse. Jamen, så begyndte jeg at gå til nogle samtaler, og bare sådan stille og roligt finde ud af, jamen, der var jo også sket nogle ting i mit liv. Jeg havde en storbror, der døde, da jeg var 3 år, og jeg tror, vi var meget knyttet til hinanden, og så lige pludselig en dag var han bare væk. Og det kan jeg jo se nu, at det har faktisk virkelig gjort en forskel i mit liv. Det kommer du simpelthen i tanke om, gennem denne her professionelle hjælp, du får, og du bliver sat på sporet til, at du ligesom skal grave lidt. Ja, altså jeg vidste jo godt, at han var død, men det var ligesom, at jeg kom i kontakt med det. Kom i kontakt med de følelser, der bare på en eller anden måde var blevet skubbet godt ned under gulvtæppet, ikke? Hvor jeg jo egentlig har oplevet en stor sorg over det dengang. Det var jo også et svigt. Ja. Altså selvom han selvfølgelig ikke kan gøre for en dør. Så tænker jeg, at det er jo også et svigt, og også en forladthed. Ja, altså, fuldstændig. At du bliver ladt tilbage. Ja. Så der kommer du ligesom tilbage i pludselig din barndom. Ja, altså jeg kommer i hvert fald i kontakt med nogle af de følelser. Også selvfølgelig ens forældre kan jo heller ikke være på samme måde, når ens ældste barn lige pludselig dør ved en ulykke. Altså der sker jo noget der også. Ikke? Så det har nok været et tab på flere måder på det tidspunkt. Hvordan oplevede du det? Altså dine forældre, de ændrede sig? Min far ændrede sig i hvert fald. Hvordan? Mere indelukket. Og det kan du huske tilbage, fra du var 3 år. Eller er det sådan en efterrationalisering, at han på en måde lukkede lidt ned der? Jeg tror, det er en efterrationalisering, og sådan som jeg kan huske ham fra, da jeg var lidt ældre, at der kom ikke så meget ud af ham. Nej. Og det har man jo egentlig brug for en far. Ja. Så hvordan vil du så karakterisere dig selv, altså når du ser i bagspejlet? Altså du har ligesom der sker nogle forskellige ting omkring dig, ikke også? Jo. Altså, hvad var det, du sagde, hvad var det, dine omgivelser sagde til dig, at du var lidt firkantet, var det det? Ja. Og sådan lidt, og det er egentlig det, du får en hel del reaktioner, og du mærker selv, at du,
Kan du sige lidt mere om det? Fordi jeg synes, det er meget interessant sådan set. Ja. Fordi der er mange mennesker, der begynder der i 40-årsalderen og sådan et eller andet, og begynder ligesom at ramle ind i nogle ting, hvor man tænker, okay, Ja, det er bare kørt på skinner ind til dage, ikke? jo. Og så lige pludselig kommer der nogle ting, der indhenter en, og som så gør, at man begynder at se lidt på sig selv også. Det kan godt være, at det ikke kun er de andre, der har fejlen, men det kunne godt være, at der var nogle ting, man ligesom havde forskanset sig lidt, eller leder jeg der lige lidt, men lukket hjertet lidt, ikke? Jeg tænker på den der forkastelse, Ja, talte vi om forleden dag, vi havde nogle gæster i studiet. ja, Og det var jo en kæmpe afvisning og forkastelse, du oplever i hvert fald med dit ægteskab, ikke? jo. Jo, altså hvis jeg sådan skal se mit liv i de store linjer, så startede det jo med min storebror, og så, jamen, så blev jeg også forkastet i skolen, fordi jeg tog på, efter min storebror døde, Ja. og blev rockermobbet med det, og lærte, at jeg kunne klare mig ved at være dygtig i skolen. Hvis jeg kunne måske ikke få så mange venner, men jeg kunne i hvert fald være dygtig. Ja. Du blev sådan en hjernemenneske. Fuldstændig. Måske lidt mere en hjertemenneske, kan det? Ja, det tror jeg. Ja. Fordi mit hjerte havde det ikke så godt, så var det lettere at være i hjernen. Det var måske også det, du stødte lidt ind i. Ja, det var det sådan set. Ja, kan du sige noget om det, Anders? Ja, det kan jeg. Jamen, da jeg blev lidt ældre der, og begyndte ikke at være så meget hjemme, var der også oplevet den der forskel på, at hos vennerne var der liv og hjertevarme, og det var der ikke så meget af derhjemme. Ja. Gør lidt ondt at høre, gør det ikke det? Jo, det gør det. Men I har jo snakket om det, og Det har vi. Ja. Ja, sådan set også var klar til lige at komme på her Ja. og sige det ja. lidt mere offentligt til nogle flere. Ja, jeg så også tænker på, om du sådan ser tilbage på dit ægteskab, og måske har fået en større forståelse for, hvorfor din mand eventuelt kunne have fundet på at lægge et brev og gå derfra. Altså, hvordan har du efterrationaliseret det her nu senere hen? For det virker som om i starten, at du egentlig bare skyndte dig at få det skubbet godt ind under gulvtæppet, og så fortsætte, uden at forholde dig så meget til det, uden at snakke så meget med Anders om det her. Men nu er du så kommet mere i kontakt med det her Ja. en senere tid, så hvordan ser du på det ægteskab nu, og hvad sker der egentlig omkring det? Jamen, jeg tænker, at jeg godt kunne have gjort noget for at redde det. Altså, Anders' far prøvede et par gange at sige noget til mig, og på en eller anden måde, så nåede det bare aldrig helt ned i mit hjerte. Altså, hvor jeg virkelig sådan kæmpede for at ændre noget. Men mere sådan overfladisk på en eller anden måde, ikke? Måske fordi jeg ikke vidste, hvor vigtigt det var. Altså, jeg forstod det ikke dengang. Så det fortryder du i dag, eller det man... Ja, fuldstændig. Altså, jeg tænker også, det han efterlod et brev, det var fordi, han tænkte, at det ikke nyttede noget at prøve at snakke med mig, faktisk. Altså, så bliver man jo nødt til at skal aflevere en besked på en eller anden måde, ikke? Fordi han skulle ud, nærmest, ikke? Så du evner at se det lidt fra hans side Ja, helt nu sikkert. her? Ja, det kan altså ja og ja, men bedre i hvert fald. Jeg tænker bare sådan, hvad er det et liv, ikke? Altså, helt fra starten af, at man kommer håbefuldt ind i livet og kaster sig ind, og så sker der alle mulige ting, og på en eller anden måde, så er hele livet jo en læreproces, Ja. og kan man få noget godt ud af det på en måde, og ligesom også se det lidt fra den anden side. Ja. Så er man jo sådan set blevet bedre menneske, altså, så har man jo fået lært noget hen ad vejen, Ja, det er rigtigt. man kan tage med sig, og det, I kan få snakket om alle de her ting, og det er jo virkelig fantastisk. Det er Det det. kan du lære noget af, Anders, ikke? Altså, Det kan jeg. så er det jo tit, man tænker sådan her, jamen det min far gjorde, eller det min mor gjorde, det vil jeg ikke gøre. Ja. Og det sjove er, det er tit, man bliver lige sådan. Det er det. Så det skal du jo også tage en beslutning om, Det skal jeg. at hvordan vil du være, ikke? Jo. Ja, Fordi det er tit, at det virker lige modsat, ikke? Ja. Fuldstændig. det gør det. I hvert fald ikke være som min mor, eller i hvert fald ikke være som min far. Ja, det er Så- Det man fokuserer på, det får man tit. Det er Ja. så Fokus kender ikke rigtigt til ikke.
Nej, Så man kan ikke sige, at jeg ikke vil noget, så Det er rigtigt. har man stadig fokus på det. Ja. det er rigtigt. Så man kan få noget ud af alle situationer, Ja. og vokse videre derfra. Og også igen, hvem vil man være, hvis de ting ikke var sket i ens liv? Ja. Vil det være bedre omstændigheder? Vil det være dårligere omstændigheder? Ikke? Ja. Så jeg ved ikke, hvad vi kan sådan summere det her op med. Har I mere på hjertet omkring det her? Jamen, jeg tænker også, i forhold til at være dreng og have gået igennem de her, skal man sige, dobbelt skilsmissebarn, hvis man kan sige det sådan. Ja. Så nok også det, I talte om før med, at hvis børn ikke ved så meget, så havde jeg meget svært ved at placere skylden. Hvilket også gjorde, at jeg tog rigtig meget ind over mig selv som dreng. Så var egentlig godt Uden selv at være helt vildt opmærksom på det. Men når jeg så talte med folk om det, da jeg blev lidt ældre, så var rigtig mange ting, hvor at jeg kunne ligesom stramme mig selv op, eller et eller andet. Eller bare havde den her grundskyld af, at der var sket nogle ting dengang, og jeg kunne logisk set godt se, at det aldrig havde noget med mig at gøre. Altså, jeg var maks 5-6 år, da den anden skilsmisse skete, men alligevel i en lille barnesind, så... Hvorfor vil de forlade mig? Ja, Så er der noget galt med mig. det er præcis. Det er det helt store spøgelse i de skilsmissesager, ikke? Jo. Og hvordan er du kommet ud af det, Anders? Jamen, jeg har haft en del snakke med folk, jeg har kendt. Gode venner og folk, jeg har kunnet tale med, som hvor jeg ligesom er kommet ind i det, og så set på det, og folk har hjulpet mig til at kigge på, at jamen, det er ikke min skyld. Altså, jeg har ikke noget at gøre med, at jeg havde, altså, Nej. det har aldrig været min skyld, men ligesom komme ind og sige, okay, der var nogle ting med min mor og min far. Jeg var så lille dengang, så jeg kan heller ikke sige, hvem det mest skulle lande på af de to. Men bare det at ligesom sige, det kunne jeg ikke gøre for. Og ja. Så hvordan har du kompenseret for det? Altså har du været i præstation for at vise, at du havde et værd, eller har du Ja, det har jeg faktisk været rigtig været meget. meget fokuseret på at få alle folk til at forstå, at du var også noget værd? Ja. Hvad har du gjort for at få det til at ske? Kan du se tilbage på det og se dine egne reaktionsmønstre? Ja, det kan jeg godt. Det var lige præcis, som du sagde, kæmpe for altid at vise, at jeg var en god dreng, og jeg kunne noget, og ja, gerne lidt mere, end der blev forventet, og til tider gerne meget mere, end der blev forventet, eller som en opgave krævede, eller ja, det var både i skole og på arbejde, da jeg blev lidt ældre, og men generelt tendens til altid at presse citronen, for at ligesom ikke, sådan set ikke skuffe nogen, og også for ikke at skuffe mig selv. Ja. Det kan give stress. Det gjorde det også i en periode. Okay. Men der var også nogle folk, der var Så der er du kommet over det, det her. og du er ikke blevet bange for at danne en familie. Du har en dejlig kæreste, eller? Det har jeg. En rigtig sød en. Det er virkelig skønt. Hvis I får nogle børn engang, så vil du være meget bedre end dine forældre. Ja, det tror jeg også. Nej, sådan er det. Nej, du må ikke, du har haft gode forældre, men Jo. de har haft nogle problemer. Ja, det tror jeg også. Og sådan er det nogle gange. Ja, så jeg bare tænker på det der med at tage ansvar, ikke? Altså, Jo, det lyder som en overansvarssituation, ikke? Nogle gange vil man ikke tage ansvar for tingene. ja, Det kan man måske sige om dig i mange år, du måske ikke helt nej. tager ansvar for din aktie i det, lyder det som om. Nej. Men omvendt, så du har nok tendensen til at tage overansvar og Ja, tage ansvar for noget, som faktisk overhovedet ikke har noget med dig at gøre. også det. Din far, han forlod dig. Nej. Men det er meget vigtigt, det der med at placere ansvar rigtigt, ikke? Det er ikke altid så nemt at ramme plet med, hvad? Det er Hvad skal bare man tage typisk ansvar for? børn, ikke? De tager ansvar, når forældre ikke tager ansvar. Ja, Det er det rigtigt. gør det. Ja. Ja. Men vi må alle sammen bare padle os derudad og komme igennem på en eller anden måde, lige meget hvad livet har budt os, eller Det må vi. vi talte om i går med en omkring, var det ikke i går, det her med taknemmelighed eller bitterhed, ikke? Hvordan er det ligesom, hvad der lander i en efter nogle ting, som livet har budt en. Noget kan man gøre for, noget kan man ikke gøre for. Og på et eller andet sted, så kan man sige, jamen det der, det er mit ansvar, det kunne jeg godt gøre for. Og så kunne man alligevel ikke, da man var den
Nej. I den situation, det kunne man ikke, men man kan, når man kigger tilbage. Ja. Og der er det jo så dejligt, det vi altid har, er det vores mantra nærmest, at vi adskiller skyld og ansvar. Ja. Sådan. Og vi nægter at operere med skyld Ja. i vores liv og med de mennesker, vi snakker med. Ja. Men vi opererer rigtig meget med ansvar. Ja. Fordi når ansvaret bliver taget, så bliver skylden også placeret. Den reelle skyld, Ja. som der jo er. Altså, det var jo din fars skyld, at han forlod dig. Ja. Men det der skyld, det kan man ikke bruge til noget. Men han kan selvfølgelig tage ansvar for det. Og det er ligesom det, der får os alle sammen til at komme videre, er det ikke det? Jo. At man både kan, bære over med sig selv og bære over med andre. Ja. Og komme ind i en proces, hvor vi talte også forleden dag om det med tillid og tilgivelse, ikke? Det er ikke sikkert, at man bare lige sådan overnight kan tilgive. Nå, men det er bare helt fint, og hvis ligesom ens liv ligger i ruiner, vel? Så det er ligesom det med tilgivelse og også tillid. Ja. Det er jo noget, som Ja. du kaldte en tilstand, Ja. i stedet for noget, man bare gør. Og der er det jo smukt, når man ligesom kan se, at der bliver arbejdet lidt med tingene, og der kommer nogle gode snakke, og lige pludselig sådan, okay, den der mistillid, jeg havde, eller bitterhed, eller hvad det var, den er egentlig lidt væk nu. Nu kan jeg ligesom let it go på en eller anden måde, ikke? Ja, det er Og det synes jeg, at man kan mærke på jer. Synes du ikke det? Jo, fuldstændig. Vi sidder her, så er I kommet igennem nogle ting. Det virker som om, at Annette er kommet med noget i hjertet. Ja. Og det kommer jo også med den ansvarstagen, tænker jeg. Det gør Man sådan set bliver taknemmelig, fordi man får landet nogle ting også på sig selv, i stedet for at synes, det er alle mulige andres skyld, eller Ja, virkelig. ens omstændigheders skyld. Eller Ja. når man så selv tager ansvar, så kommer taknemmeligheden også ind, og det er jo det, der er nøglen på at have et lykkeligt liv, det vi også snakker om. Det er sandt. Det er fuldstændig. Den, der er taknemmelig, er lykkelig. Ja. Jeg plejer at sige, den, der elsker, er lykkelig. Ja. Men man kan også sige, den, der er taknemmelig, er lykkelig. Ja. Så I skal have mange, mange tak, fordi I stillede op her i den varme stol. Tak for Tak det. selv. Ja. Og så siger vi tak for i dag, gør vi ikke det? Det gør vi. Så siger vi tak, fordi I så med derude, og have det rigtig godt. Tak for i dag.